Og så til, at det skal brænde. Og så som det sidste, det er så brandhandskerne her. Og de er ikke særlig rene, men... Man kan sige, at det eneste, der er en ulempe, det er det, jeg gør nu. Det er, hvis jeg gør sådan her. Ja. Hvis jeg står og snakker med en. Ja. Det er en ulempe. Og det har vi tit snakket om. Kunne der være noget dæmpning på? Til brandvæsenet skal sælge den lygte og sige, her har vi en lygte, der passer til, og ej, den er flot. Og så er den også eksplosionssikker. Okay, så er det interessant. Two lights. It can be two, it can be one at the back way. Det der er godt ved den her, the good thing about it, is when I have some big fire gloves on, I can, without, I don't have to look. You know. I can do, and hit the switch. Hakim.